Michael Drewsen, også kendt som grundlægger af Silkeborg, blev født i 1804 på Nordsjælland. Han er den anden søn af Johan Christian Drewsen. Hans storebror hedder Christian Drewsen, som er hans partner ved oprettelsen af papirfabrikken. Hans familie kommer fra Tyskland. Det hele startede, da kong Christian den 5. dronning gerne ville forstyrre på papirfremstilling i Danmark. Han rejser derfor til Tyskland i 1690 og blev anbefalet Johan Drewsen, som stammede fra en familie af papirfabrikken. Han ender med at overtage den mølle, dronningen havde, Strandmøllen. Han får ikke nogen børn selv, og dør tidligt ved en arbejdsulykke. Ved tilfælde dukker hans nevø op af samme navn. Han ender med at overtage møllen og papirfremstilling. Den nye Johan Drewsen er derfor far til Christian Drewsen, som efter ham overtager Strand. De udvider begge kraftigt og sørger for, at familiens store formue kun bliver større. Efter Christian Drewsen var det sønnen Johan Christian Drewsens tur til at tumle med møllen. Møllen bliver kraftigt udbygget, da J.C. Drewsen endelig begynder at interessere sig mere inden for papir, et landbrug og andre af hans hobbyer. Han skaffer en dampmaskine som en af Danmarks første og får også sin første papirmaskine, hvilket forvandler møllen til en fabrik. Michael Drewsen bliver i en alder af 26 gift med vognmandsdatteren Johanne Amalie. De får sønnen Johan Christian sammen. Michael Drewsen trives ikke med sin familie. Han så sig sur på sin far allerede meget tidligere ved hans mors død, og som den festlige unge fyr han er, trives han overhovedet ikke med sin ældre bror. Faderen åbner endelig fabrikken op som et familieforetagende, Drewsen og søn. Men det er ikke nok for Michael. Han nægter at stå i skyggen af både sin far og bror. Derfor er han lykkelig over mulighederne i Silkeborg. Silkeborg før papirfabrikken var intet andet end en udørk. Silkeborgs område var dengang kongeligt domæne. Byen bestod af den forfaldne hovedgård med avlsbygninger, en melmølle og et par småhus. Det var en statsmand fra Skanderborg, der begyndte at se mulighederne i Silkeborg. Og sammen med nogle andre fra Jylland udarbejdes der en plan for at bygge et jernværk og andre fabrikker i byen, for at udvide den til statens bedste. Det var heldigt, at hans onkel var en god ven til J.C. Drewsen. Han spredte ideen til Drewsen-familien, der hurtigt fandt interesse i den lille flække. De besøgte selv byen og var fascineret over, hvor kraftig Gudenåen løb i forhold til den å, de selv brugte. De begyndte derfor at handle med kongen om at overtage noget af landet. Det skete i starten af 1844, hvor de modtog et brev, der fortalte om deres rettigheder og pligter. De fik næsten ene ret til Gudenåens drivkraft og jorden på den østlige side af Gudenåen. Der, hvor papirfabrikken ligger i dag. Udover at de fik møllen, der allerede lå der, var der også et teglværk. Resten skulle forbeholdes en fremtidig handelsplads og land til nybyggere. Dog skulle de også gå med til, at noget af vandkraften skulle bruges til et jernværk. Men Drewsens nye projekt skabte splid i familien. Der var problemer med, hvorvidt faderen ville bidrage økonomisk til projektet, hvis ikke hans hustru kunne få del af det. Men det ville Michael Drewsen ikke gå med til. Christian Drewsen måtte træde ind imellem dem, så der til sidst blev fundet en løsning. Michael Drewsen samlede sin familie og drog til det mørke. Drewsen ønskede at starte papirproduktion i Silkeborg, efter at hans slægt i mange år havde drevet stranden. Familien så Gudenåen som en kæmpe mulighed og ønskede derfor at lægge papirfabrikken her. Kongen ejede området omkring Silkeborg, og derfor spurgte Michael i 1844 Christian den 8. om lov til at bruge Gudenåen som vandkraft. Han fik tilladelse til det og havde enerådet i retten. På derværende tidspunkt bestod Silkeborg kun af Silkeborg Hovedgård, en mølle og et par småhuse. Og eftersom Silkeborg var tyndt befolket i forvejen, måtte arbejdskraften hentes udefra. I april 1844 ankom de første arbejdere, der sammen med deres familier fik bolig på smedebakken nær fabrikken. Det blev startskuddet til udvidelsen. På billedet bagved ses papirfabrikken, hvordan den så ud i 1844, da Michael Drewsen netop var kommet til byen. Herefter blev papirproduktionen sat i gang og kørt med energi fra året. Gudenåen blev også transportmulighed for råstoffer og færdigvarer. Fabrikken blev Danmarks center for papirproduktion, og samtidig en af landets største fabrikker. I starten var papirfabrikken og handelspladsen som to adskilte samfund.
Her ved brækken boede arbejderne og deres familier. Her var sorte skifertage, mens der ved handelspladsen var røde tegltage. Der var altså en meget tydelig skildring mellem de to. På videoen i baggrunden ses det, hvordan papirfabrikken langs Gudenåen ser ud i dag. Der køres ikke længere papirproduktion. Det sluttede i 2000. Byen var ikke mere end en fabrik fra 1844 til 46. Det ændrede sig markant, da handelspladsen kom til, for det hentede folk fra udkantsområderne ind til byen, og skaffede formentlig også noget arbejdskraft til. Drewsen skrev i sin dagbog: "Ved markedet vrimlede det med mennesker. Allerede fra den tidligste morgen færdes den ene vogn efter den anden, samt gående og ridende forbi Silkeborg fabrik. Og skræddermester Jacobi fra København, han fortalte mig næste dag, at han havde solgt bedre end på Aalborg marked. Det må jo betyde, at en meget stor mængde mennesker kom til Silkeborg, hvilket gav en meget stor vækst." Så man kan se, at i dagbogsindslaget står der også, at folk kommer ridende ikke forbi Silkeborg handelsplads, men Silkeborg fabrik. Så man kan drage den konklusion, at Silkeborgs hovedattraktion var fabrikken. Enten det, eller også prøver Michael Drewsen at fremhæve sin nervøse arbejde, hvilket måske er mere sandsynligt. På grund af den mængde folk, der kom til byen, blev en masse nye huse bygget. De var dog alle sammen holdt i den samme stil med én etage. På de to foregående billeder ses handelspladsen, hvordan den så ud før og nu. H.C. Andersen var tydeligvis forundret over Silkeborg. Han var efter sigende en nær ven af familien Drewsen, og var ikke bange for at trænge sig på og komme overnattende i tid og utid. I en af sine digte skriver han følgende omkring Silkeborg: "Hvor klostret stod ved søens siv, ved hedens lyng og tunge veje, nu rører sig et virksomt liv, de store møllehjul sig dreje. En lille købstad alt har gror, mod åen pig og el sig bøje, i danskens højland ørn bor, med hedens tusind kæmpe høje." Silkeborg blev sin egen kommune i 1855, på grund af den var vokset så stor, og i 1871 kom jernbanen til. Det var noget af det vigtigste, der skete for Silkeborgs industri, for det gjorde det meget nemmere at komme til byen, og flere arbejdere tog til Silkeborg, hvilket resulterede i flere fabrikker. Silkeborg Jernstøberi, Tekstilfabrikken og Klædefabrikken kom til årene 1880 til 1900. I år 1900 blev Silkeborg købstad, hvilket var helt naturligt, eftersom der var stor vækst i perioden. Billedet kan man se i jernbanen i 1880. I dag er papirfabriksområdet stadig det samme. I dag er der i stedet for én fabrik nu både hotel, biograf, teaterhus, restauranter og lignende. Papirproduktionen sluttede i år 2000.